Hej, mit navn er Martin, og jeg skal til at lave videoopgave til modul 3 i mekanik. Og i første opgave skal jeg finde fjederkonstanten af et vilkårligt lod på planeten Jorden. Og jeg vælger loddet, der vejer 260 gram, for at få så stor x-værdi som overhovedet muligt, for at mindske den relative usikkerhed, der kan opstå ved sådan en her måling. Det er ikke helt præcise aflæsninger, der er her. Og aflæser den til at være 24 cm, og det vil så sige, at vi får en fjederkonstant på, det har jeg regnet ud i forvejen, 10,2153 newton over meter. Så går vi videre til spørgsmål 2. Når vi nu har udregnet fjederkonstanten, skal vi så se, om vi kan udregne tyngdeaccelerationen på planeten Månen og planet X. Så jeg sætter den op til Månen her. Måling, der hedder, eller en x-værdi, der hedder 4 cm, 0,04 meter. Den har jeg også regnet ud i forvejen her. Det er måske udregningen. Vi får altså en tyngdeacceleration, som hedder 1,63445 meter over sekunder i anden, hvilket ligger nogenlunde tæt på tabelværdien, som jeg mener har 1,62. Ja. Og så benytter vi bare samme fremgangsmåde til at finde tyngdeaccelerationen på planet X. Og vi vil få en værdi, der hedder x-værdi, der er 9 cm, 0,09 meter. Det har jeg også regnet ud i forvejen. Det vil sige, at vi får her en tyngdeacceleration, der hedder 3,67751 meter over sekunder i anden. Og det vil højst sandsynligt være planeten Mars, som har en tabelværdi på 3,7 meter over sekunder i anden. Og så er vi nået til spørgsmål 3, og der skal vi finde ud af, hvad det gyldne lod vejer. Det gyldne lod har vi hernede. Lad os se en gang. Jeg sætter lige planeten til at være Jorden, så sover vi vist så lidt større x-værdi. Derved mindre usikkerhed. Og vi har en værdi, der hedder, jeg tror det er 15,5 cm. Og ligesom de andre opgaver har jeg også regnet den ud på forhånd. Den står her. Det vil sige, at vi får en vægt, der hedder 161 cirka en halv gram. Og så er vi nået til sidste spørgsmål, spørgsmål 4, hvor vi skal udregne fjederkonstanten ikke ved hjælp af en x-værdi, men ved hjælp af svingningstiden. Hvor vi starter med vægten på 100 gram. Først sætter vi lige friktionen ned til 0. Vi har stoppet og klar der. Og sætter tiden til at gå lidt langsommere, så vi kan følge med, hvad der sker. Og så sætter vi den i gang. Ikke sekunder, men millisekunder. 0,62 sekunder. Jeg tror på min udregning tidligere har jeg fået den til 0,61 sekunder. Så det er den, vi regner ud med her. Vi benytter den her formel.
Så indsætter vi simpelthen bare værdierne i formlen. Og så har jeg gjort mig det frihed at udregne den på CAS, i stedet for at omformulere ligningen. Og vi får så en fjederkonstant, der hedder 10,6096 newton over meter. På låret, der vejer 100 gram. Så prøver vi med samme fremgangsmåde med låret, der vejer 50 gram. Så det der. Fordi det hedder 0,44 sekunder. Igen har jeg nok fået en lidt anderledes. Nej, jeg har fået den samme værdi, der udregnede den tidligere. 0,44 sekunder, samme fremgangsmåde, og her får vi altså en fjederkonstant, der hedder 10,1956 newton over meter. De varierer lidt fra hinanden, kan man sige. Jo. Måske lidt for meget, men det er jo heller ikke så præcise målinger, vi har gang i her. Sammenlignet med resultatet, vi fik i opgave 1, 10,2153, så ligger de nok lidt for langt fra hinanden. Vi kan sige, at målingen med hernede i spørgsmål 4 med vægten, der vejede, eller låret, der vejede 50 gram, var lidt mere præcis og tæt på vores udregning i spørgsmål 1. Med hensyn til spørgsmålet om, hvorfor svingningstiden er den samme på alle planeterne, vil jeg gå tilbage til vores formel her, som vi har, som beskriver sammenhængen. Der kan vi jo sige, at i det her forsøg, der er ved fjederkonstanten her, og massen, altså vægten af låret, være konstante. Det vil altså sige, at vores x-værdi, altså længden af fjederen, eller hvor langt låret kommer ned, vil være proportional med tyngdeaccelerationen på den pågældende planet. Det vil altså sige, at hvis vi nu i stedet for jorden befinder os på Jupiter, så vil låret jo selvfølgelig have en højere fart ned mod jorden, hvilket sige, at den kommer hurtigere ned og hurtigere op. Men netop fordi, at de her to værdier er proportionale, så vil det sige, at selvom accelerationen er større og farten vil være hurtigere, jamen så vil x også stige. Det vil sige, at den længde, som låret vil bevæge sig nedad og opad, den vil også stige samtidig med farten, eller tyngdeaccelerationen, der skal det stiger. Det vil altså sige, at svingningstiden på den måde ikke vil ændre sig, selvom tyngdeaccelerationen vil, netop fordi at x er proportional med tyngdeaccelerationen. Det er i hvert fald mit umiddelbare gæt. Jeg ved så ikke, om det er rigtigt, men det vil være min umiddelbare forklaring på det. Og så tror jeg, at jeg blev færdig med opgaven, og tak for den her gang.